under DK Syds konference Bright Digital Future forleden på Steigenberg og Alsik Hotel og Spa i Sønderborg, har de 100 deltagere oplevet markante budskaber fra veloplagte indlægsholdere. Efter introduktionen og konferencen ved DK Syds bestyrelsesformand og ansvarshævende Knud Sveistrup, blev der vist en velkomstvideo fra digitaliseringsminister Marie Bjerre. Konferencen Bright Digital Future er krydret med overraskende nyt fra Jørgen Mads Clausen, tidligere CEO og chairman emeritus fra teknologigiganten Danfoss, der har fremlagt oplæg til nyt NATO-kompetencecenter. Et forskningscenter ved Syddansk Universitet i Sønderborg inden for cybersikkerhed og forsvarsteknologi. Indlæg af direktør Rikke Havgaard Seberg fra Dansk Industri Digital omhandler, hvordan blev Danmark et digitalt forgangsland, og kan vi egentlig fastholde den position? EU har sat digitalisering øverst på dagsordenen sammen med den grønne omstilling. Hvad betyder det for Danmark? Den digitale transformation er i fuld gang i virksomhederne, og hvorfor er det egentlig så vigtigt, at vi understøtter den udvikling? CEO Niels Duedahl fra Nordlys-koncernen beriger konferencedeltagerne med et fremtidsorienteret indlæg om energisektoren med hovedpunkter som infrastrukturen som kerne, Nordlys Digitale, den næste værdiskabelse for Nordlys, kunder og ejere. Niels Duedahl har gjort det klart, at Nordlys har indledt en omfattende datarejse, der skal ruste koncernen til fremtidens udfordringer. Konferencedeltagerne er også præsenteret for tankevækkende indlæg af Michael Boss, Dr. Phil, historiker og forfatter om mennesket i den digitale verden. Muligheder og problemer, digitaliseringens påvirkning af vores syn på os og andre, og er der plads til ånd og sjæl i en digitaliseret virkelighed? I den kommende uge sender DK Syd yderligere indslag fra konferencen Bright Digital Future, blandt andet om cybertruslen og de geopolitiske spændinger, samt hvad man kan gøre for at beskytte sig mod de stigende trussel om industrispionage og hybrid krigsførelse. Alle sammen i Sønderborg. Jeg er ked af, at jeg ikke har mulighed for at deltage os på jeres konference i dag, men jeg er glad for at se, at den digitale dagsorden fylder mere og mere. Og det er nogle vigtige emner og dilemmaer, I tager op i dag. Regeringen prioriterer digitaliseringen højt, og det er blandt andet også derfor, at vi har oprettet et ministerium for det. Vi ser digitalisering som en helt central del af løsningen på nogle af de store udfordringer, som vi står overfor som samfund. Grøn omstilling, mangel på arbejdskraft og pres på vores velfærdssamfund, bare for at nævne nogle af dem. Det kalder på nye løsninger, og på at vi bringer digitaliseringen i spil de steder, hvor det kan skabe noget mere værdi. Digitalisering skal eksempelvis være med til at optimere vores energiforbrug, udvikle nye produkter og frigøre hænder til mere og bedre velfærd. Men når vi sætter skub på den digitale udvikling, så er det også vigtigt, at vi har et særligt fokus på at sikre en ansvarlig tilgang til digitalisering og ny teknologi. Det kræver fokus på IT-sikkerhed, på dataetik og på den rette hjælp er til stede til de borgere, som er udfordret med digitaliseringen. Og med de ord, så vil jeg gerne ønske jer en rigtig god konference, og jeg håber, at vi ses en anden gang. Vi vil gerne være kompetencecenter i cybersecurity for NATO. Under DK Syds konference Bright Digital Future forleden på Steinberg og Alsik Hotel i Sønderborg, oplevede de 100 deltagere markante budskaber fra veloplagte indlægsholdere. Heriblandt fra Jørgen Mads Clausen, tidligere CEO og chairman emeritus fra Danfoss, der fremlagde for et nyt forskningscenter ved Syddansk Universitet i Sønderborg inden for cybersikkerhed og forsvarsteknologi. Hvad er så det? Vi er så inspireret af forsvarsforliget og alt sådan noget, gået i gang med at prøve at ansøge forsvaret om en ny uddannelse på universitetet derovre i cybersikkerhed. Og det vil vi gerne selvfølgelig have støtte til.
Og det er tanken at få det embeddet i det Institut for Industrielt Software, som vi lige har startet op derover. Og det særlige med vores forslag, det er, at vi har haft møder med Microsoft, Google og Hewlett Packard Enterprise, og de er alle med på at understøtte vores ansøgning. Og det tror jeg nok er ret unikt, og det er jo dem, der er i virkeligheden kan komme med alt software, der skal beskyttes. De vil gerne medvirke til praktikantforløb i virksomheder eller hos dem, så vi kan få uddannet unge mennesker, der virkelig er skrappe til det her. Og jeg har været ude med, og vi har fået alle de store danske IT-virksomheder, eller ikke IT-virksomheder, alle de store danske virksomheder, altså ikke alle, men mange store virksomheder, de er med på det. For eksempel Nordlys her i dag, de er helt med på det her. Og Ørsted også, der som har samfundskritisk infrastruktur. Og og de har i forvejen sådan et hvad skal man sige, møder sammen, så de taler om de her ting. Og så har Bitmas Clausens Fond givet tilsagn om at støtte op om det, såvel som Sønderborg Kommune og Byrådet er helt med på det her nu. Så også Region Syddanmark og så selvfølgelig også SDU, de er helt med på det her. Og det vil vi altså gerne have i gang så hurtigt som muligt. Vi har et møde med forsvarsministeren om 14 dage, og så må vi så se, hvad der så sker. Men det, vi gerne vil undervise i, det er for eksempel, og det er kun nogle, hvad skal man sige, udplukker nogle stikord, det er Machine Learning for Cybersecurity og Cybersecurity for Machine Learning Systems. Software Engineering of Secure and Safe Systems, og det er Quantum Computing Resistant Cryptography. Og Advanced Analytics for Cybersecurity og Wargaming og Combat Modeling for Cyber Physical Infrastructures. Så, altså, og der er mange flere ting. Så det rækker ret vidt, og vi vil gerne være kompetencecenter i cybersecurity for NATO her. Og jeg mener faktisk, at vi har en anden trumf i baghånden, og det er, at vi er ved at prøve at gøde jorden for på den anden side af grænsen, om ikke os tyskerne vil være med. Og nogle af jer ved sikkert, når I står nede ved Kollund, så kan I se over på den anden side, der er sådan en kæmpe bygning over på ved Mjørvik, lige ved siden af Flensborg. Det er sådan en CIA-skole, hvor der kommer 2-3.000 studerende hvert år. Og jeg ved ikke, hvad de alt lærer, men det er sådan noget med spionage og blå briller. Det er den ene, og det er så Bundesregeringen, så det er noget med Berlin. Så det tager nok lidt længere tid. Men vi har også rakt ud til Slesvig-Holstens regering, og deres politistyrke, som de selv styrer, de vil også gerne være med i det her. Og det kan København jo ikke sådan lige kopiere. Fordi vi bliver ikke alene om det her. Der er DTU, Aalborg og Aarhus, de vil også gerne have penge. Men det her, det bliver ægte privat offentligt partnerskab, og også med både med regionen og med universitetet, og så det kommer ud i det civile, og det kommer ud med private, altså rigtige mennesker. Ja. Jørgen Mads Clausen, da du stod her og holdt oplæg for forsamlingen her på konferencen lige for et øjeblik siden, der løftede du sløret for nogle meget spændende missioner, der involverer universitetet her om bagved. Vil du ikke lige prøve at fortælle, hvad er det, det handler om? Ja, nu skal vi jo have et forsvarsforlig, og så har vi tænkt på, at det ville jo være fantastisk, hvis vi kunne få en uddannelse i cyber security her i Sønderborg. Vi har jo netop oprettet på Syddansk Universitet i Sønderborg et institut for industrielt software, og det ville være helt oplagt, og så indlejre i det
en cybersecurity uddannelse, hvor vi uddanner unge mennesker, som er interesseret i sådan noget. Og det kan også godt være, at det er bare en del af et større studium, men det kunne også være færdige studier, og vores ambitioner er faktisk, at vi skulle gerne have en uddannelse, som virkelig er i topklasse, og som kan være kompetencecenter for NATO. Der er jo mange ombud. Der er flere universiteter, der ligger forskellige steder i landet. Hvorfor er Sønderborg lige det rigtige sted? Jamen, det er det, fordi vi har et softwareinstitut. Vi kan gå i gang med det samme, og vi har allieret os med Google, Microsoft og Hewlett Packard Enterprise. Det er jo dem, der laver sådan noget sikkerhedssoftware i forvejen. Og det ville da være altid, hvis de kunne komme med nogle foredragsholdere, eller måske kunne nogle af de studerende blive praktikanter hos de der store IT-koncerner. Så vi virkelig får nogen, der er skarpe på det her punkt, fordi vi oplever jo hver dag, at der er nogen, der bliver hacket og sådan noget. Og det er hele tiden noget nyt, ikke? Altså, vi andre kan knap følge med. Det er nogle store navne, du nævner. Google, Hewlett Packard, forskellige virksomheder her. Hvordan er det lykkedes at få dem med ombord? Jamen, det er fordi, vi har kontaktet dem. Og jamen, de synes, at det var en god idé. Og så prøver vi også at få tyskerne med på den anden side. Det er ikke sådan noget, der lige sker, når man knipser i fingrene. Men så der må vi nok vente lidt på, men jeg kan ikke se andet, at de har da det samme problem, og der i øvrigt så ligger der en Bundeswehrskole i Flensborg, jeg plejer at kalde den sådan en CIA-skole, hvor der går flere tusind elever forbi hvert år, som bliver undervist, og det er elever fra hele Tyskland. Vi kunne da slå pjalterne sammen og så lave noget her, der virkelig siger spar to til alt. Hvor langt er I med planerne? Altså, er det noget, der du tror på kommer til at ske? Eller, hvad skal der til for at tage det sidste stykke? Vi har selvfølgelig tænkt over tingene, og vi har haft eksperter ind over at foreslå, hvad der skal ske. Men det kommer jo selvfølgelig an på, om vi nu får lov til at gå videre, eller skridtet videre med og bringe det ud til livet. Men vi har lærerkræfter her. Vi kunne gå i gang efter sommerferien, hvis det skulle være. Selvfølgelig skal vi jo også tænke på cybertrusler. Som sagt, så står der, at det er 66% exposed to ransomware within the last year, og alle firmaer. Danfoss blev forsøgt hacket 60.000 gange sidste år, og ingen slap igennem. Bliv frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende rapportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer. Her under programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger. For det første så kommer vi ikke udenom digitaliseringen. Det gælder hverken i den offentlige sektor eller i virksomhederne. Digitaliseringen den er afgørende for Danmarks videre vækst og konkurrenceevne, og for at vi kan bevare vores velfærdssamfund.
Indlæg af direktør Rikke Haugaard Seberg fra Dansk Industri Digital omhandler, hvordan blev Danmark et digitalt forgangsland, og kan vi egentlig fastholde den position? EU har sat digitalisering øverst på dagsordenen sammen med den grønne omstilling. Hvad betyder det for Danmark? Den digitale transformation er i fuld gang i virksomhederne, og hvorfor er det egentlig så vigtigt, at vi understøtter den udvikling? Jeg har fået lov at fortælle historien om Danmark som digital foregangsland. Fortæl lidt om, hvordan vi faktisk er blevet det, hvorfor det er vigtigt, at vi er det, også hvordan vi bevarer den førerposition, som vi har i dag. Jeg vil starte med at tale lidt om, hvorfor det er, at digitalisering det er vigtigt for Danmark. Digitalisering der er, som vi også har hørt tidligere, en præmis for udviklingen i verden. Alting bliver bare mere og mere digitalt. Nogle de ser det faktisk som en skidt ting. De ser det som en fremmedgørelse, særligt nogle af borgerne. Man kan ikke længere møde en sagsbehandler på kommunen, man kan ikke få hjælp af bankrådgiveren, og det kan være svært at forstå alle de der teknologiske dæmser. Vi hørte lige, der blev gjort et grin med Aula, digital post, MitID. De kriminelle de bliver også digitale og prøver at narre vores data og vores penge fra os. Og så er cybersikkerhed og informationssikkerhed også blevet en del af vores hverdag. Men der er også et kæmpe plusside. Digitalisering den bidrager rigtig meget til, at Danmark bliver rigere, vores virksomheder bliver mere konkurrencedygtige, og vi ved, at de virksomheder, som bliver digitale, de genererer større overskud på bundlinjen, de bliver mere effektive. Og de digitale løsninger de er en del af svaret på de udfordringer, som vi står overfor. Udover for virksomhederne, så er digitaliseringen også et grundelement for, at vi kan have en effektiv offentlig sektor. Presset på den offentlige sektor og på velfærdssamfundet generelt er stort, og kun ved at bruge digitaliseringen, så kan vi bevare vores velfærdssamfund. Danmark har godt 2.300 science engineering virksomheder. De tegner sig for 44% af Danmarks samlede eksport. Og tilsammen der bidrager de med 337 milliarder kroner til Danmarks BNP om året, og det svarer til 12% af Danmarks samlede BNP, og det er jo alligevel en del. Hvis vi ser på virksomhederne generelt, så klarer de virksomheder, som investerer i ny teknologi og digitalisering sig bedre. De virksomheder, som investerer i ny teknologi og digitalisering, de klarer sig bedre. Og det her det er et tal fra virksomheder, som har brugt erhvervsfremmesystemet SMV Digital til at komme i gang med de digitale investeringer. 8 ud af 10 de oplever øget produktivitet og eksport. 9 ud af 10 oplever forbedret digital kompetence og øget jobtilfredshed. Og halvdelen oplever positive effekter på den grønne omstilling. Et rigtig godt eksempel på, hvordan digitaliseringen har betydet noget for Danmark, det er vores håndtering af coronapandemien. Danmark har klaret sig rigtig godt gennem pandemien, når man sammenligner os med sammenlignelige lande. Der er en rapport fra Nationalbanken, som viser, at de digitaliserede økonomier de har klaret sig langt bedre gennem pandemien. Det har de gjort, fordi at virksomhederne klarede sig på grund af de digitale løsninger. Det var nemt at få medarbejderne til at arbejde hjemmefra. Kunder de kunne håndteres digitalt. Vi oplevede, at vores børn kunne undervises hjemmefra. Og den offentlige sektor var fortsat åben via digitalisering. Og vores digitale infrastruktur den betød også, at vi fik opbygget testcentre og vaccinationsprogrammer på ingen tid. Coronapandemien den har ledt til en acceleration af den digitale omstilling, hvor brugen af de digitale løsninger er steget markant. Og det er både det offentlige, men det er også i det private. Og det er faktisk, det er jo ikke kun i Danmark, at det er sket. Det er sket i hele Europa, det er sket i EU og resten af verden. Og den sidste valgkamp i Tyskland, der blev der talt rigtig meget digitalisering. Og det viste også, at det var gået op for tyskerne, at det her det er vigtigt. Og det var coronapandemien, der var med til at skubbe det i gang. Så er Danmark et digitalt foregangsland. Men hvordan er det lige, vi er blevet det, og hvordan kan vi fastholde den position? FN laver sådan en government e-survey, som viser, hvor gode landene de er til at digitalisere i den offentlige sektor. Den bliver lavet hver andet år, og det er altså blandt 178 FN-lande. Der har Danmark ligget på en førsteplads siden 2018. På IMD's Digital Konkurrenceindeks, det viser, hvor god virksomhed den offentlige sektor er til at adoptere nye teknologier. Der har vi en førsteplads i 22, og der var vi gået op for en fjerdeplads i 21. Og så det DESI-indeks, som er EU-kommissionens indeks, som Knud var inde på, hvor vi nu ligger på en anden plads på det.
Så hvordan er det, at det lykkedes os at få sådan en flot placering og gjort os til en digital frontløber? Det startede faktisk allerede helt tilbage i 60'erne. Der fik vi CPR-registeret i Danmark. Og CPR-registeret, det er grundlaget for hele den digitalisering, som der er sket i den offentlige sektor. Så op gennem 70'erne og 80'erne, der blev den offentlige sektor digitaliseret, og særligt skattesystemet, som vi kender det i dag. Det har de så lige glemt at vedligeholde undervejs, og derfor har vi så nogle udfordringer også med det i dag. Men der, hvor jeg ser, at der virkelig kom sådan et turning point, det var i 2001. Der blev der etableret en digital taskforce, som var et samarbejde mellem stat, kommuner og de daværende amter. Der tog man 25 medarbejdere og placerede dem i Finansministeriet. Og det, de fik til opgave, det var at lave nogle fælles digitaliseringsstrategier. Og de er kommet hver fjerde år lige siden. De fælles digitaliseringsstrategier, de mundede ud i fælles projekter. Rigtig, rigtig tæt samarbejde mellem offentlig og privat og med fælles finansiering. Og ud af det samarbejde, der er nogle af vores helt fundamentale digitale infrastrukturer født. For eksempel digital post, NemID, Virk, Borger.dk, digital kørekort osv. Og fællesnævner for de her løsninger, det er, at de kan blive brugt på, og de bliver brugt på tværs af de offentlige myndigheder, for mange af dem også i den private sektor. Og det er faktisk helt unikt, og det er der mange ude i verden, som er rigtig misundelige på os over, at vi har formået at lave det her samarbejde på tværs. Og både OECD og FN, de peger på, at det er vores evne til at samarbejde på tværs, at der er en af svarene på, hvorfor at vi har været så gode til det i Danmark. Det store potentiale, som der ligger i digitalisering, det er også gået op for vores statsminister. Den forrige regering kom i 2019 inden coronakrisen med et regeringsgrundlag, og i det regeringsgrundlag, der var ordet digitalisering overhovedet ikke nævnt, som ikke en eneste gang. Det var for sådan en som mig, der arbejder med digitalisering. Det var virkelig til stor frustration. Og det var bare at sige, at der kom coronapandemien, og det blev så et kæmpe vendepunkt. Fordi det gik op for regeringen under coronapandemien, hvor meget digitaliseringen betød for Danmark i vores evne til at tackle pandemien. Og det førte så til, at Mette Frederiksen, den daværende regering, nedsatte et digitaliseringspartnerskab i foråret 2021, og formanden for det, det blev Jim Snabe. Og nu skulle der laves en ny strategi for den videre digitalisering af Danmark. Det var en nytænkning, fordi frem for at det kun var fællesoffentligt, som det havde været tidligere, så skulle virksomhederne, erhvervslivet også med, digitale eksperter fra universiteterne, topledere fra erhvervslivet, faglige organisationer og KL og Danske Regioner. I altså bestod det her regeringspartnerskab af 28 medlemmer. Så i efteråret 21 der kom der så 46 anbefalinger fra det her digitaliseringspartnerskab, som blandt andet handlede om, hvordan fremtidens offentlige sektor skulle se ud, hvordan fremtiden skulle se ud for digitale erhverv og arbejdspladser, og hvordan vi laver bedre mulighed for samskabelse offentlig og privat. Og så var der en masse anbefalinger omkring et datadrevet samfund, som bygger på de tanker og ting, som Niels Stuedahl han lige har præsenteret. Det førte så til at regeringen i maj 2022 præsenterede et oplæg til en ny digitaliseringsstrategi for Danmark, der indeholdt 61 initiativer. Langt hen ad vejen, der var initiativerne fra partnerskabet taget med, og så var de også taget cybersikkerhedsdelen med, som partnerskabet ikke havde arbejdet med, som jo var rigtig vigtig for, og som er rigtig vigtig for den videre digitalisering. Og det skulle så forhandles i Folketinget. Jeg må bare sige, at desværre så blev det ikke nået inden valget, så initiativerne de er ikke kommet i gang. Og jeg vil bare sige, at vi mangler den strategi, og vi mangler finansieringen til de videre fælles projekter. Også det tætte samspil, der er nødvendigt mellem virksomhed og offentlig sektor, for at vi kan komme videre. Lige nu, der sagter Danmark faktisk agterud. Vi har alle de her meget, meget flotte placeringer. Men selv EU-kommissionen har sagt, at de er altså blevet nervøs på vores vegne. Vi er ikke så toneangivende, som vi har været de sidste 20 år, fordi at vi har mistet helt vildt meget momentum. Vi har mistet momentum, men de andre lande, de har simpelthen sat farten gevaldigt op på grund af, at coronapandemien har fået øjnene, har gjort, at de andre lande har fået øjnene op for, hvor vigtig digitaliseringen er. Og så er det så, at jeg siger, at der er håb, fordi at som også vi så i indledningen, nu har vi så med den nye regering fået en ny digitaliseringsminister, Marie Bjerre. Og digitaliseringsministeren, hun har udpeget 5 hovedprioriteter. Og dem er jeg fuldstændig enig i, og det er også vores hovedprioriteter i det digitale, så vi er jo glade, det er rigtig heldigt, at det er de samme. Det, som ministeren har sagt, at der skal fokus på, det er digital vækst i danske virksomheder, digitalisering og grøn omstilling,
manglen på arbejdskraft, IT-specialister, EU og reguleringen, og så endelig inklusion, ansvarlighed og cybersikkerhed. Og det var også det, som ministeren nævnte i starten. Og det, jeg lige vil gøre her til sidst, det er med udgangspunkt i de her fem mærkesager, lige vende dem og sige, hvad er det egentlig, som de enkelte indeholder. Hvis vi tager den første omkring digital vækst i danske virksomheder, så har vi allerede været inde på det. Den digitale transformation af erhvervslivet, det er en forudsætning for, at vi fortsat har økonomisk vækst og produktivitet, og det er også en forudsætning for, at vi kan bevare vores velfærdssamfund. Vi har lige lavet en undersøgelse, som viser, at virksomheden de forventer at øge deres investeringer med 7,7 milliarder kroner i 2023. I alt investerer virksomhederne så for 95 milliarder kroner i digitale løsninger i 2023. Og det er på trods af, at vi står og kigger ind i en krise, hvor vi kan se, at andre investeringer falder, så stiger de digitale investeringer. Men for at hjælpe virksomhederne godt på vej, så er det rigtig vigtigt, at vi fremmer virksomhedernes digitale omstilling. At vi sikrer, at der er gode vilkår for, at man kan investere i de digitale løsninger, og sikrer, at reguleringen ikke gør det besværligt. Og her er EU-reguleringen simpelthen blevet helt særlig, og det vil jeg lige komme tilbage til. Så skal vi også sikre, at SMV'erne er med på rejsen. De store, de er rigtig godt med. Men det halter for SMV'erne, og det skal vi gøre det nemmere for SMV'erne at komme med i den digitale transformation. Så har jeg også allerede sagt, at digitaliseringen er et centralt redskab ind i nøglerne til at nå vores ambitioner på den grønne dagsorden om klimaneutralitet og reduktion af CO2. På den ene side så er digitaliseringen en del af løsningen. For eksempel brug af data, som vi så i eksemplet før, til at sikre energioptimering i produktionen, i drift af bygninger, i det offentlige, også i vores eget hjem. Vi bruger også teknologi til at reducere vandspild, rense drikkevand, forudsige klimaforandringer eller optimere landbrugets forbrug og gødning. Og det er jo kun fantasien, der sætter grænser for, hvad det er, vi kan bruge digitaliseringen til. Og her er de danske virksomheder rigtig godt med, når det gælder udvikling af løsninger til den grønne omstilling. Og der skal vi have endnu flere virksomheder med på den vækstrejse. Og det er og kan blive en styrkeposition for Danmark. Men på den anden side, så skal vi altså også være opmærksom på, at digitaliseringen også har negative effekter på klimaet. For eksempel de enorme mængder energi, som der skal bruges, når vi gemmer data. Og som branche, der skal vi hele tiden arbejde med at blive grønnere. For eksempel at datacentrene de bliver grønnere. Men som sagt, så er det ikke kun i Danmark, at vi har fokus på værdien af digitalisering. Her post-corona, så har EU-kommissionen med Margrethe Vestager i den grad sat turbo på. EU de har lavet et digitalt program, der er der afsat 7,5 milliarder euro over de næste 6 år til digitalisering. Og EU's præsident Ursula von der Leyen hun har udtalt, at dette årti det er digitaliseringens årti, og kommissionen har sat ambitionsniveauet utrolig højt. EU de skal have 20 millioner IT-specialister i 2030. Lige nu der er der 9 millioner. 80% af befolkningen de skal besidde basale digitale færdigheder. 75% af de europæiske virksomheder de skal bruge teknologier som cloud og AI. Der er 90% af SMV'erne i EU, der skal digitaliseres. Og så skal alle have adgang til gigabit. EU skal have skabt den første computer med kvanteacceleration. Alle offentlige henvendelser de skal være 100% online. Og alle EU-borgere de skal have adgang til deres sundhedsjournaler online. Og 80% af borgerne skal have adgang til et digitalt ID. Det har vi jo allerede i Danmark. Men det er rigtig, rigtig ambitiøst. For hele EU, der er rigtig mange af de andre lande, særligt de sydeuropæiske lande, der har lang vej endnu. Og det er også noget af det her, der har betydet, at de andre EU-lande de har sat turbo på. Og det er rigtig, rigtig godt, men det betyder også, at vi i Danmark skal oppe os. En af de udfordringer, der er, det er, at der kommer rigtig meget lovgivning på digitaliseringsområdet fra Bruxelles i de her år. Og det er jo godt, og det er også noget nødvendigt med regulering. Men det er også vigtigt, at det gavner borgerne og virksomhederne og samfundet som helhed. Og der skal vi altså være med til at udforme den regulering, fordi den har så stort impact på os. Og der er det hele tiden den risiko på, for at når der kommer så mange regler, som virksomhederne de kommer til at bruge tid på, at de så kommer til at bruge unødig tid på compliance og ikke på det, som det foregår. Der har vi en vigtig opgave i at sikre, at den EU-regulering den bliver transparent og gennemsigtig. Så en forudsætning for at lykkes med den digitale omstilling, det er, at vi har tilstrækkeligt med digitale kompetencer, og det er jo også EU-kommissionens målsætning om at øge antallet af IT-specialister fra 9 millioner til 20 millioner i 2030. Det er altså alligevel
det er virkelig mange, der skal uddannes eller hentes ind fra andre steder i verden. I Danmark der har vi ikke nogen målsætning lige nu. Og i DI der har vi regnet ud, at vi mangler ca. 240.000 IT-specialister i Danmark frem mod 2030. 240.000. Det er alligevel et ret højt nummer. Lige nu der afviser universiteterne 300 unge hvert år, som gerne vil læse en IT-uddannelse. Og vi ved, at der er rigtig mange af de de studerende, som der gerne vil læse IT, som bliver afvist, de vælger at læse noget andet. Og det, helt ærligt, det er ikke særlig smart, når det er, at vi mangler så mange. Vi mener fra det side, at alle, som ønsker at læse en IT-uddannelse, de skal have en plads. Men så skal vi også gøre flere unge interesserede i IT-uddannelserne. Det gælder også pigerne, som er rigtig stærkt underrepræsenteret i branchen. Og det handler også om, at vi allerede starter i folkeskolen. Og faktisk partnerskabet har stillet forslag om, at der skal komme et fag, der hedder obligatorisk teknologiforståelse i folkeskolen, som regeringen også har fremlagt i deres plan, men det er ikke blevet vedtaget endnu, og det håber vi meget, at det kommer, fordi det er rigtig vigtigt, at vi får gjort de unge interesserede og også bedre til at håndtere teknologierne. Til sidst, når vi taler digitalisering, så skal vi også huske de borgere, som har det svært med digitaliseringen. Målet med at digitalisere den offentlige sektor, det er jo faktisk også at gøre det nemmere for borgerne, udover at vi skal have en mere effektiv offentlig sektor. Derfor så skal dem, der har det svært med mødet med det digitale Danmark, de skal have den nødvendige hjælp. Det er en vigtig opgave for kommunerne og for regionerne og for staten. Og så er der lige det der med sikkerheden. Altså desværre så bliver de kriminelle jo også digitale, og vi ser mere og mere cyberkriminalitet. Det er både mod virksomheder og borgerne. Og det er altså et must, at virksomheden de har fokus på IT-sikkerhed. Og som borgere, der skal vi hele tiden være skeptiske, når det er, at vi kommunikerer på nettet. Men risikoen for svindel og IT-kriminalitet, det er altså ikke nok til ikke at være digitale. Gevinsterne de er stadigvæk større end risikoen. Men vi har en fælles opgave i at hjælpe dem, som har det svært med det digitale, også at give dem en alternativ vej. Så hvis jeg skal opsummere, så skal jeg virkelig sige to ting. For det første, så kommer vi ikke udenom digitaliseringen. Det gælder hverken i den offentlige sektor eller i virksomhederne. Digitalisering, den er afgørende for Danmarks videre vækst og konkurrenceevne, og for at vi kan bevare vores velfærdssamfund. Og så er vi rigtig gode i Danmark, men det ser ud til nu, at vi er på vej til at miste momentum. Vi skal op i gear igen. Virksomhederne, særligt SMV'erne, de skal med på rejsen. Og så skal digitaliseringsministeren, som en af hendes første rigtig vigtige opgaver, få gjort vores nye digitaliseringsstrategi for Danmark helt færdigt, sådan så vi i fællesskab kan komme i gang med det konkrete arbejde. Udgangspunktet er godt, og nu skal vi altså op i gear. Tak. Vi tror også på som andelsselskab, at vi har nemmere ved at få de her samtykker eller permissions, fordi vi er dem, vi er. Det er måske nemmere at betro sine data til os, end nogen, der ejer en amerikansk kapitalfond eller andet. CEO Niels Duedahl fra Nordlys-koncernen beriger konferencedeltagerne med et fremtidsorienteret indlæg om energisektoren med hovedpunkter som infrastrukturen som kerne, Nordlys Digitale, den næste værdiskabelse for Nordlys, kunder og ejere. Niels Duedahl har gjort det klart, at Nordlys har indledt en omfattende datarejse, der skal ruste koncernen til fremtidens udfordringer. Der er jo ingen tvivl om, at fundamentet for at have et digitalt samfund, det er jo digital infrastruktur. Og Nordlys koncernen har jo over de sidste 15 år rullet fiber ud, og er i dag Danmarks største fiberudbyder med næsten 900.000 adresser dækket af fiber. Dobbelt så meget som TDC, så kan de lære det, de københavnere kan de. Men det er klart, at den digitale infrastruktur er kerne, og vi er jo heldige i Danmark at have en stærk digital infrastruktur, især i Vestdanmark. Man kan sige, at i vores område, som vores ejergeografi i Nordlys, som dækker det meste af Jylland, når vi går ud af i år, så har 99% af alle vores 900.000 ejere fiber. Det er meget, meget høj dækning. Jeg kan sige, at Tyskland generelt har en fiberdækning omkring 17%. Så vi har jo et helt andet digitalt afsæt end mange andre europæiske lande. Og når man kigger med 5G og 4G-dækning på toppen, så er Danmark i den absolute top af digital infrastruktur. Vi er så brudt ud af Jylland. Vi graver massivt i København nu. Vi graver Frederiksberg, Valby, Lyngby og en masse andre spændende steder, fordi vi tror på, at det også er en super forretning at eje digital infrastruktur på den lange bane. Og vi vil være Danmarks største fiberudbyder også, når vi tror, at de fleste adresser i Danmark er dækket omkring 2025.
Men det er jo bare fundamentet. Det vil jeg egentlig ikke bruge så meget tid på i dag, men jeg taler om hvad perspektiverne i at udnytte infrastrukturen. Det er jo egentlig det, det handler om. Vi er bare heldige at bo i et land, der har en meget stærk infrastruktur. Vi er jo en virksomhed bestående af 6 forretningsområder. Vi har et meget stort elnet, som dækker det meste af Jylland med 800.000 installationer. Vi har en bredbånds-TV-forretning med 1 million kunder, og vi har en energiforretning med ca. 650.000 kunder, der køber el og gas og ladestandere hos os. Så har vi et fibernet, som sagt, der er pt. Forbi 850.000 adresser. Så har vi et handelsselskab, Nordlys Energy Trading, som handler energi i 70 lande og er en spændende datadrevet virksomhed. Og så ejer vi 50% af et selskab, der hedder Eurovind, som er en af Europas største operatører af landbaseret sol og vind i 15 lande nu, hvor vi bygger både sol, vind, men også elektrolyse og power to x. Så en infrastrukturvirksomhed med rigtig mange kunder. Og noget af det mest spændende, når I kigger hen over vores portefølje her, det er, at vores værdikæde fra produktion til distribution til trading til kunder til e-mobility, vi har hele værdikæden, og det gør, at vores datapotentiale er meget, meget stort, altså for at kommercialisere de enorme mængder data, vi sidder på i vores forretning. Så hvad er det, vi kigger ind i? Jamen altså, vi tror på det her, det med et fint ord, hedder en VUCA world, og det VUCA er jo det moderne ord for, når noget er meget volatilt, usikkert, komplekst og tvedelt, som er, det vil sige, der er en strategisk fremtid, vi kigger ind i, hvor meget lidt er viden. Vi skal simpelthen have en anden form for strategisk agilitet i vores forretning. Og det her med at have en 4-årig strategicyklus, hvor man sætter sig ned og laver en plan, og så spiller man ud, den tid tror vi er forbi. Der er meget få virksomheder, der kan se 4 år frem i tiden, især i den digitale kontekst, og lægge en plan. Det, man kan gøre i en ny og mere en nyere strategisk tilgang, det er at have nogle aspirationer om, hvor du vil stå henne om 4-5 år som virksomhed. Hvad er det for nogle markedspositioner, du vil kæmpe for? Men hvordan det spiller sig ud, er krop umuligt at sige noget om. Og vores strategicyklus, den slutter faktisk af i 23, og nu starter vi en ny frem mod 27, og jeg kan sige, at jeg kan liste 15 ting, vi har gjort, som ikke stod i planen oprindeligt i 2019, da vi lagde den her strategi, fordi at verden simpelthen har forandret sig så meget, at man må have den her nødvendige strategiske agilitet. Så det er vigtigt at sige. Og det gælder selvfølgelig op i toppen med den grønne omstilling og elektrificering, som jo buller derudaf. Vi investerer milliarder i både sol, vind og elektrificering af elnettet og ladestandere. Men i særlig grad i den nederste kasse hernede, hvordan omfavner vi den digitale og teknologiske udvikling på en fornuftig måde, hvor jeg tror på, at det er noget helt andet end bare. Det her det er en helt andet og meget større revolution og transformation, vi ser ind i, end måske mange virksomheder kan forestille sig. Så hvad er det for en rejse, vi har frem mod 2030 som virksomhed? Jamen altså, vi har en aspiration, det er det, jeg taler om, hvor vi vil stå henne. Vi ser os selv som et datadrevet digitalt, en datadrevet digital koncern. Jeg tror faktisk, i vores mindset, så ser vi os selv som en IT-virksomhed frem mod 2030. Og det er ikke, fordi vi ikke har mange aktiver. Vi har 50 milliarder kroner fysiske aktiver i infrastrukturen, men vi tror på, at vores digitale aktiver bliver mere værd end vores fysiske aktiver over de kommende 7 år, hvis vi er dygtige nok til at kommercialisere dem. Og det er en kæmpe transformativ proces ind i virksomheden, som jo er født ud af noget metal, der bliver hamret i jorden, nogle transformer og nogle kabler og nogle ladestander, der bliver hamret i jorden, til at sige, at det er faktisk den største ressource, vi har, det er faktisk vores data. Og det betyder, at det her med at drive alle vores beslutningsprocesser baseret på data, det er ikke bare kunder det her, det er dybt ind i infrastrukturen og de administrative processer. Vi taler meget i vores infrastruktur om asset management, altså lave data og beslutningstagning i vores infrastruktur baseret på data og indsigter. Og dermed et helt nyt metodeapparat. Man kan sige, at i gamle dage, når man byggede et elnet i gamle dage, jamen så var netværksingeniørerne, de havde ikke datamæssig transparens. Så gangede man det med 2 og lagde det dobbelt oveni, så man var sikker på, at der var kapacitet nok. Men i de tider nu, hvor vores elnet skal flytte dobbelt så meget energi over de næste 10 år, man kan sige, at vi skal investere 20-25 milliarder i vores elnet frem mod 2030 for at understøtte elektrificering af samfundet. Havde vi ikke haft data, og havde vi ikke haft intelligensen, så havde investeringsniveauet formentlig været det dobbelte. Så data er exceptionelt værdifulde, fordi nu ved vi præcis, hvor flaskehalsene ligger hen i nettet, hvor vi skal sætte ind hen i vores investeringsprogrammer, både i forhold til udbygning, men også i forhold til det, jeg kalder proaktiv vedligehold, er så stort et asset. Data er guld, data er ekstremt værdifulde, hvis du kan kommercialisere dem i forskellige kontekster. Så det her med den her from-to-bevægelse er jeg egentlig meget optaget af. Det her med at have været 100 år i infrastruktur. Vi startede i 1920 med at rulle elnettet ud i Danmark her. Så det her med at være en 100 år gammel infrastrukturvirksomhed, der har masser af jern. Jeg kan godt lide ordet jern, for det er jo transformer og
som vi har en 40.000 af cirka, der har et vist niveau under IT til at se os selv som en brand og IT, en branddrevet IT-virksomhed, der også har noget infrastruktur. Altså den der fuldstændig fundamentale transformation af at være en infrastrukturvirksomhed, der har lidt IT hængende, til at være en IT-virksomhed, der også har lidt infrastruktur hængende. Så dramatisk ser jeg faktisk transformationen i virksomheden de kommende år. Og man kan sige, at i gamle dage, manglende data governance, det handler noget om, hvem ejer data, i data henne. Fleste forretningsbeslutninger i en analog virksomhed træffes jo på mavefornemmelser og det, man tror. Man har måske noget datapotentiale, men det er ikke styret. Måske mere silodrevet, og man har et eller andet, det vi kalder Excel-hal. Og alt er meget manuelt. Skal man være virkelig datadrevet, jamen så skal man have styr over sin data governance. Man skal virkelig forstå, hvem der ejer data, og data som en kerne ressource. Vi snakker også AI, altså kunstig intelligens, i forhold til, hvordan vi vil lave beslutninger. Det gør vi allerede i dag i nogle af vores forretningsenheder. Det skal tænkes ind i alle vores processer. Det er ikke bare en kunde, infrastruktur, backoffice ting, det er hele vejen igennem. Og vi skal ture fortolke og omsætte data til reelle beslutninger. Og så skal vi i virkeligheden sørge for, at alle vores data skal være langt, langt mere realtid. Altså vi kan ikke leve med dagsforsinkede data i vores infrastruktur. Det skal være millisekunder, det skal være realtidsbeslutningstagning, vi kan lave. Og det gør vi også, som jeg vender tilbage til i dag. Men det her billede af transformation, det synes jeg, hvis I skal huske noget fra i dag, så prøv at tænke på det her billede at udfordre en 100 år gammel logik og redefinere virksomhedens grundnatur. Det er faktisk den rejse, jeg ser, vi står foran over de kommende år. Og derfor har vi også set, at vi har været akvisitive på nogle IT-selskaber for nyligt. Så data skal være udgangspunkt for alt, hvad vi laver i vores leverancemodel. Og vi var på en studietur i Silicon Valley for et halvt år siden, hvor vi mødte nogle af verdens dygtigste til at data-enable. Hvis jeg skal fremhæve en, så vil jeg sige Amazon, som jo har disrupted det amerikanske detailmarked, baseret på at være verdensmester i at forstå kunder og tolke data. De sagde til os, hvis I ikke går hjem og definerer selv som IT-virksomhed, så er I jo forever commoditized. Så er I bare nogen, der leverer kilowattimer og byte til virkeligheden. Det er måske en god challenge at blive sendt hjem med. Så når vi kigger på potentialet i det her, ikke? Altså hvad er det for nogle begrænsninger, der er på sådan en kommerciel transformationsrejse her? Så vil jeg sige, datakvalitet, altså garbage in, garbage out, helt afgjort, noget man aldrig må undervurdere. Der er kompetencer, altså har vi de rigtige mennesker, der kan akkumulere og stille data til rådighed. Der er noget lovgivning, som er ekstremt afgørende. Den hænger også op i persondata samtykke siden, altså med så mange kunder med 1,7 millioner kundeforhold, så har vi jo faktisk mulighed for at stille vores kunder generelt meget bedre ved at aktivere data. Men vi må selvfølgelig ikke uden samtykke rode rundt i folks både telekommunikation og energidata. Dataaktualitet, det her med om data er rettidig nok, er en kæmpe udfordring. Og så helt nede i bunden, som jeg tror er faktisk kernen i det her, det er mindsetet. Altså, hvad kan vi overhovedet? Hvad lever vi af? Hvad er vi kommet ud af? Vi skal simpelthen ændre fundamentalt set hele mindsetet i vores virksomhed her. Til gengæld har vi også nogle ting, der arbejder for os. Amba-ejermodeller, hvad et andelsselskab betyder, vi er ekstremt langsigtede i vores operative horisont. Vi giver ikke sådan lige op. Vi har også en akkumuleret forandringsparathed. Virksomheden har lavet 40 fusioner på 20 år nu. Og egentlig, kan man sige, har en organisation, vores 3.500 medarbejdere er temmelig forandringsparate, vil jeg sige. Vi tror også på som andelsselskab, at vi har nemmere ved at få de her samtykker eller permissions, fordi vi er dem, vi er. Det er måske nemmere at betro sin data til os, end nogen, der er ejet af en amerikansk kapitalfond eller andet. Og så tror vi på, at vores dataadgang, vi har exceptionelt mange data. Vi har milliarder af datapunkter, vi kan kigge i. Og så generelt, så tror vi på, at data giver os en hulens masse kommercielle vækstmuligheder generelt. Så det er tveægget svær med nogle udfordringer, men i høj grad også nogle styrkepositioner, som vi vil forsøge at sætte strøm til her over de kommende år. Og hvordan skal det så lykkes? Jamen altså, vi skal have bygget en ny dataplatform for alt, hvad vi har. Det er tilbage til det her data governance. Vi skal simpelthen bygge et helt nyt tilgang til, hvordan vi store data stiller dem til rådighed. Og det betyder, at vi bygger noget, der hedder Data Lake, som er i virkeligheden et kæmpestort realtidsmiljø, hvor alle data kan fiskes. Så skal vi have det her mere fælles mindset på tværs af, hvem ejer dataen, og hvem stiller vi dem til rådighed for. Data skal være en fælles ressource. Vi skal have helt andre datakompetencer ind. Det er ikke bare business intelligence, hvor vi sidder på dagsforsinkede data. Det er helt andre realtidsbaserede tilgange. Vi skal have en mere agil tilgang til, hvordan vi
bryder dataene op, og jeg kommer med nogle eksempler om lidt, hvordan vi kan det nogle steder. Vi kan ikke leve med 3-7 måneders IT-projekter, hvor vi laver en kravspecifikation og gemmer os, og så dukker vi ud af kassen igen og bliver forhåbentlig positivt overrasket. Det kan man ikke længere. Vi skal have meget mere styr på governance. Og så skal vi på tværs af vores meget mange kundeflader have et kontakt-ID, hvor vi kan parre kundernes forretningsforhold mellem os og få et helt kundetilgang. Og så skal vi selvfølgelig i toppen af virksomheden virkelig presse på den kulturelle udvikling af det her mindset, som er helt afgørende. Så det er her, vi vil sætte ind i de kommende år for virkelig at slå igennem som en meget mere digital virksomhed i fremtiden. Og vi er allerede godt i gang. Jeg vil prøve at vise nogle eksempler, hvor vi har lykkes med noget af det her. Og det ene, det er det her IT-økosystem, som jeg synes er ganske interessant. Så vil jeg fortælle lidt om vores tradingvirksomhed, og så vil jeg fortælle lidt om en konkret digital applikation, vi har lavet i organisationen her for nyligt. Og jeg vil sige generelt, det her med at bygge et IT-økosystem op, jeg tror, alle store virksomheder har problemer med at få IT-folk nok. Det tror også Jørgen, de slås med i Danfoss. Og vi har en umættelig appetit på IT-folk, og det gjorde så, at vi for et år siden sagde, vi kan simpelthen ikke som en klassisk koncern-IT-afdeling. Vi var 400 mennesker i IT på det tidspunkt. Få folk nok, så gik vi faktisk ud og købte to virksomheder ude i byen. Det ene, Mjølner Informatics, er Aarhus' ældste IT-selskab, som er udsprunget af Aarhus Universitet med en meget stærk faglig datalogi-tilgang. Og vi købte Automize, som er en af Danmarks bedste cloud-baserede aktører i Kolding, som driver hele den bevægelse, der går i at lægge datacenter ud i skyen og arbejde med Microsoft Azure-platformen for at kunne cloudificere også vores egne datacenter. Og ideen i at købe nogle IT-selskaber, der har vi jo også flyttet vores driftsfolk over i. Så vi tror ikke på, at en klassisk IT-afdeling kan løse opgaven. Vi tror på, at vi skal have datterselskaber som de her to. De skal vokse både med os, men de skal også med andre kunder. Jeg kan sige, at Mjølners største kunde er Lego, den næststørste kunde er Vestas, den tredje største kunde er OK Benzin, den fjerde største er Jyske Bank. Så vi har rigtig mange spændende kunder i Mjølner. Og så vil vi på sigt vokse Mjølner til 1000 mand, 1000 softwareudviklere, både i baseret på moderselskabets efterspørgsel, men også efter de andre kunder. Og vi har netop vundet en kontrakt i Energinet.dk på 750 millioner i Mjølner nu, hvor vi skal bygge det danske styring af det danske energisystem her. Så vi kommer til at ansætte rigtig mange mennesker. Vi kunne faktisk i morgen ansætte 200 softwareudviklere, hvis vi kunne finde dem. Så meget pres er der faktisk på det her forretningssystem. Men ideen er at prøve at bryde ud af det her corporate IT-environment. Om det lykkes, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald et forsøg på at bryde nogle constraints, vi har haft for mange af, nogle begrænsninger, vi har haft for mange af. Og vi er godt i gang med de her to, og med vores kapital i ryggen, så får de også en stærkere vækstmotor, også uden for moderselskabet. Den governance, vi har lagt for dagen, er, at vi aldrig må fylde mere end 50% af forretningen i de selskaber her, og så vil de blive konkurrenceudsat. Så vi skal sørge for, at vi ikke bliver en ny intern IT-afdeling, men bliver en stærk armslængde, to stærke kommercielle aktører i både cloud og generelt software. Så det er spændende at følge det. Den sidste er mere spøjs. Det er faktisk en Pokémon Go-applikation, vi har lavet i vores elnetselskab Enet. Og ideen med sådan en Pokémon Go-idé, der bruger man jo det her augmented reality. Vi har en meget, meget mangfoldig infrastruktur. Vi har 40.000 transformere, men vi har 300-400.000 gadeskab, der står ude i folks hjem, som I kender dem hjemmefra. Og vi har ikke styr på vores assets, altså vi har fusioneret så mange gange, at jeg kan ikke sige, at vi har styr på alle vores assets. Men ved at lave en app, hvor man går ud og fotograferer sit lokale gadeskab, så er det faktisk lykkedes os at få aktiveret hele vores organisation i det her dokumentation. Og vi har på rekordtid ved at folk går ud og fotograferer de her assets her, vi har faktisk haft 700 brugere på, så er det faktisk lykkedes os at dokumentere 163.000 gadeskab på meget, meget kort tid. Det vil have taget os. Det ville have taget os år, og 16 år i øvrigt, hvis vi skulle have gjort det klassisk, at gå ud og fundet GPS-koordinater. Fordi applikationen tager også stilling til, hvor står det henne, hvad er det for et fabrikat, hvor gammel er det cirka, hvornår tror vi, det skal udskiftes osv. Så hvis I tænker på tilbagebetalingstiden her, altså 2 millioner kroner har det kostet at udvikle den her, koster et par millioner om året, man giver os samlet 5 millioner i årlige besparelser. Og det vil sige, at vi har sådan set fundet 55.000 ukendte skabe, som har været fortabt i årtiernes mange fusioner osv. Jeg synes faktisk, at det her det er en super case i, at det her innovation og datadrevethed handler ikke bare om smarte kundeapplikationer. Og det her det er innovation, der kommer nedefra blandt vores netværksingeniører, der siger, kunne man gøre sådan her og få hele organisationen aktiveret? Jeg synes, det er fantastisk, hvordan vi på rekordtid, og det her det er virkelig agile. Det er nogle få ildsæle, der brænder for det her, og sikkert nogle effekter generelt. Niels Duedahl, administrerende direktør i Nordlys. Nu står vi jo her på konferencen Bright
Digital Future, hvor der er fokus på digitalisering og fokus på digitaliseringens påvirkning på hele vores samfund. Hvordan påvirker det Nordlys som virksomhed, at verden bliver mere og mere digital? Jamen, Nordlys er jo en Danmarks største integreret energi- og telekoncern. Det vil sige, at vi har Danmarks største fibernet og ruller digital infrastruktur ud til alle husstande. Så det er selvfølgelig noget af det, vi lever af, at levere internetforbindelser til både kunder og virksomheder i Danmark. Og så hele vores elnet, altså hele vores store energiforretning, den er også understøttet af IT og digitalisering. Så det er noget, vi lever med hver dag, og noget, der kommer til at fylde meget mere i fremtiden for os. Hvilke krav stiller det til jer som digital virksomhed, at I befinder i den her verden, som bare det går hurtigere og hurtigere? Ja, der er to sider af det her. Først og fremmest så skal vi have nogle rigtig dygtige IT-folk. Vi har virkelig brug for mange IT-folk, og jeg blev også citeret for herinde, da jeg talte, at sige, at vi kunne faktisk ansætte 200 programmører i morgen, hvis vi kunne finde dem. Så meget tryk er der faktisk på vores kedler. Det er den ene del af dem, altså kompetencerne er enormt vigtige. Men det er også vigtigt, at vi i ledelsen går foran og skaber en helt ny tilgang, at en helt ny måde at tænke på, det er det, vi vil kalde med et populært ord, kalder forandringsledelse, at vi tvinger alle til at se vores verden mere i et digitalt perspektiv. Så kompetencer og kultur i virksomheden, det er de to væsentligste elementer. Kan du prøve at fortælle, Niels Studal, den største forskel på Nordlys, hvis vi kigger 5-10 år tilbage, der hed det godt nok ikke Nordlys dengang, men dengang og så til nu, og hvis du så kigger 10 år frem, altså den bevægelse, I er i gang med, hvordan kan man beskrive den? Ja, virksomheden er jo først og fremmest blevet meget større gennem masse fusioner. Altså, vi er jo 40 virksomheder, der er blevet til en på 20 år. Det må jo sige at være en meget stor familiesammenføring. Og så har vi tilkøbt nogle virksomheder også. Så vi er først og fremmest en meget større virksomhed i dag. Og vi har infrastruktur, der dækker det meste af Danmark i dag, både inden for elnettet, på fibernettet, men også ladestander til elbiler osv. Og infrastruktur er en helt særlig måde at arbejde på. Det er jo noget meget langsigtet, når man graver kabler ud og bygger transformer. Så er vi jo helt oppe i 40 års tilbagebetalingstid på vores investeringer. Så det her, det er en tålmodig forretning, hvor man skal tænke meget, meget langsigtet. Og vi er jo et andelsselskab, og andelsselskabet her er 100 år gammelt, og vi er rigtig gode til de lange beslutninger. Så det gør vi selvfølgelig. Men når det er sagt, så kan vi heller ikke leve med bare at tænke på verden i sådan en 10-års cyklus. Vi er nødt til at forandre vores forretningsmodeller for at kunne være her i fremtiden. Og det handler meget om at bruge IT og software meget, meget mere i vores måde at lede virksomheden på. Og når du nu står derinde på scenen og taler om, at I er gået fra en virksomhed, hvor jeres aktiver består af jern og infrastruktur, og at det er sådan rent fysisk, der skal føre elnettet osv., til at I i virkeligheden er en IT-virksomhed i dag, og jeres største aktiv er data. Hvordan mærker danskerne derude, altså jeres kunder, når man sidder derude? Hvad betyder det for dem? Jeg tror, vi er på en rejse mod at se os selv som IT-virksomhed. Vi er der ikke endnu. Men altså danskerne, som køber energi hos os, altså Nordlys er jo en virksomhed, der favner hjemmet i forhold til din energiforsyning, dit underholdningsunivers, TV, dit internetforbindelser, sikkert også mobil herinde, altså forfærdelig længe, måden du transporterer dig rundt på og lader din elbil. Vi skal jo favne husstanden inden for alle de her nyttefunktioner, der hedder at være forbundet og et grønt energisystem. Og jeg tror, fremtiden bliver den, at hvis forbrugerne vil tillade os at bruge de data, der ligger i husstanden, så kan vi betjene kunderne bedre. Vi kan simpelthen hjælpe kunderne med at optimere det rigtige tidspunkt at lade bilen på, have den rigtige elkontrakt, og også have den rigtige internetaftale. Så det bliver sådan lidt noget for noget. Jo flere data, du vil betro os, jo bedre kan vi hjælpe dig i fremtiden. Hvad er det for nogle data, jeg skal give til dig? Det er forbrugsdata. Ja. Det er, hvornår du står op. Hvad er dit kørselsmønster? Hvad er dit forbrugsmønster i dit husstand? Det er noget med, hvor mange hjemmeboende børn har du. Teenager bruger meget internet. Har de flyttet hjemmefra børn, så er du måske et andet sted i livet. Vi vil gerne vide noget om din husstand, og vi vil gerne vide noget om dit forbrugsmønster, og hvis du vil dele det med os, så kan vi stille dig et bedre sted, bedre priser og bedre betjening. Det jeg vil sige generelt, data er fremtiden. Altså data er mere værdifulde end infrastruktur. Det kræver en kanon ledelsesopgave at transformere en legacy organisation til et nyt mindset. Vi vil tage den her rejse over de næste 7 år, og vi tror på, at vores virksomhed bliver meget mere værd, og vi kan få dobbelt størrelsen af virksomheden alene på at være bedre til at udnytte vores data. Tak fordi I lyttede. I 2017 viste en britisk undersøgelse, at af alle adspurgte voksne, så erklærede 26% sig for skeptiske, 13% sig for magtesløse og 11% bange over for kunstig intelligens. Konferencedeltagerne er også præsenteret for tankevækkende indlæg af Michael Boss, Dr. Phil, historiker og forfatter om mennesket i den digitale verden. Muligheder og problemer. Digitaliseringens påvirkning af vores syn på os og andre,
og er der plads til ånd og sjæl i en digitaliseret virkelighed? Og jeg vil starte i de varme lande i Portugal, i Estoril. Den i marts 2017, der åbnede den berømte skleroseramte fysiker Stephen Hawking, som jo døde i 2018, året efter, den store Web Summit-konference i kongresscentret over for det store casino i Estoril. Det kan være, at I har været der. Konferencen blev åbnet med et videotransmitteret oplæg på en gigantisk skærm i auditoriet. Og her forklarede Hawking, hvilke farer, der ville vente menneskeheden, hvis det engang skulle lykkes at udvikle perfekt kunstig intelligens. Han sagde, at alle aspekter af vores liv vil blive forandret. Og det sagde han til en forsamling af programmører, virksomhedsledere, forskere og politikere. Og så fortsatte han, med mindre vi lærer, hvordan vi forbereder os på at undgå potentielle risici, så kan kunstig intelligens blive den værste begivenhed i vores civilisationshistorie. Og det kunne jo forekomme som en overraskende udtalelse fra et menneske, som blev regnet som en af sin tids mest intelligente mennesker, og til med var en mand, som var i stand til at fungere som videnskabsmand og optræde offentligt på grund af højteknologiske hjælpemidler. Blandt de ting, Hawking, og I kan gå ind og se den og på nettet faktisk, blandt de ting, Hawking nævner, der er det blandt andet risikoen for krige udløst af kunstig intelligens og en teknologisk udvikling, som ikke er styret af mennesker og af menneskelige hensyn. Og han sonderer også mellem kunstig intelligens og menneskelig intelligens. Det var han jo også klar over, at der var en forskel. Kunstig intelligens, ja, jeg bruger den lignende definition, korte definition, kan kort defineres som, når maskiner gør ting, som vil kræve intelligens, hvis de bliver udført af mennesker. Da kunstig intelligens er i stand til at se mønstre i mængder af data, som mennesker ikke kan overskue, så skaber den mulighed for omkostningsbesparelser og effektivitetsgevinster. OECD indrømmer dog, at der også er problemet forbundet med den radikale forandring af samfundet, som kunstig intelligens vil medføre. Og det er problemer, som offentligheden faktisk har blik for. I 2017 viste en britisk undersøgelse, at af alle adspurgte voksne, så erklærede 26% sig for skeptiske, 13% sig for magtesløse og 11% bange over for kunstig intelligens. I det her oplæg der vil jeg diskutere de etiske og også de juridiske problemer, der er forbundet med digital sagsbehandling i det offentlige, og jeg ser, hvordan den vil kunne forandre vores syn på det at være et menneske. Digital sagsbehandling. Hvad er der for problemer? Hvad er der for muligheder? Hvad er der for trusler? Digitaliseringen af den offentlige forvaltning er jo kendt for at kunne sikre en bedre ressourcestyring, mere effektive infrastrukturer, bedre behandling i social- og sundhedssystemet og meget mere. Men der er flere etiske og juridiske problemstillinger, der er forbundet med automatiseringen af statens og kommunernes sagsbehandling. Og det kom især offentligheden til blev offentligheden opmærksom på i kølvandet på den såkaldte Gladsaxe-model, eller opgivelsen af den såkaldte Gladsaxe-model. Og det vil jeg kort sige lidt om, hvad det gik ud på. I Gladsaxe Kommune begyndte to af kommunens dataanalytikere i foråret 2018 at udvikle en computeralgoritme, der skulle samkøre borgernes mange data og udvælge, hvilke borgere, der skulle have besøg af en kommende medarbejder fra kommunen, som så skulle undersøge, om familien havde brug for det, der hedder en tidlig indsats. Programmørerne fodrede så en computergenereret algoritme med data om udsatte børn, som der allerede var sager på i kommunen. Og desuden udstyrede de algoritmen med viden fra forskning om betydningen af faktorer som for eksempel forældres ledighed, forældrenes etnicitet, uddannelsesbaggrund, civilstatus osv. Kommunens familiechef, Tine Vesterby Sørensen, afviste, at der var tale om et decideret pointsystem, som det dengang blev hævdet. Hun sagde, det er ikke et pointsystem. Det baserer sig på statistisk sandsynlighed.
Der vil være mængder af risikofaktorer, som tilsammen udgør en statistisk sandsynlighed. Og det betyder, at der vil være masser af børn. I den kommende uge sender DK Syd yderligere indslag fra konferencen Bright Digital Future, blandt andet om cybertruslen og de geopolitiske spændinger, samt hvad man kan gøre for at beskytte sig mod de stigende trussel om industrispionage og hybrid krigsførelse.